Hey, det er vigtigt at være en inspiration. Det er det jeg prøver at være her på mikrofon. Og det skulle da hammerfed. Der er mange ord du ved, men jeg synes også at det er vigtigt at vi snakker lidt om faglighed. Jeg tænker I alle sammen er en vigtig person. Og det er klart at de unge de kan få inspiration. Fordi at mig og Elias vi kommer i dag med ægte rap. Og jeg er så glad for at der er så mange af jer som der skriver ordet fællesskab. Fællesskab den synes jeg skulle være voldgod. Men på den her skærm der står der også porno. Hvad er det for nogle oplæg I har haft? Så skal jeg til sidst lige komme og opsummere det med en freestyle rap. Og når der står for eksempel ChatGPT, men som dansk underviser, så tænker jeg, jamen hvad fanden skal der ske? Fordi det kan jo faktisk ende med at betyde, at de unge mennesker, de begynder at snyde. Jeg synes sgu da, at det er pænt sejt, at en af de ord, der er allerstørst i den her leg, det er AI. Shit, og det er ikke alt for færre, som lidt har I ikke en karriere, når den erstatter jer. I business, så er det vildt fedt. Vi kan få en praktikplads, og mit navn, det er Elias. Men hvis I gerne vil være virkelig kloge, så køb I et eksemplar af Vincents bog. Han er en af de pæneste mennesker. Jeg har faktisk engang selv læst filosofi, hvor han var min lektor. Og det var sgu aldrig komisk. Ham der, han er en mand, der har forstand på logik. Han har forstand på logik. Det er totalt fint. Hold kæft nogle underlige ord, så der er en, der skriver en landmine. Det handler om en numsepille. Men jeg er så fucking sej. Nu står der nok om dig. Så nok om dig, og det burde vi overveje. For du ved godt, at det her, det er sgu da fucking sejt. Shit, og det er sgu da spændende lige nu. Kan vi få noget larm for alle, der er fra FGU? Så er